I gamle dage, der brugte man stort set alt på sådan en sild. Det vil sige, ikke benene. Og det er dem, I skal undgå. Og hvis man gør det på den rigtige måde, så er der faktisk ingen ben i det. Men det kræver, at man behandler den ordentligt, den her sild. Det er jo hundkøn, det ved I godt, hva'? Det ved du godt, ikke? Nej. Ved du, hvad torsk er? Nej, undskyld. Bornholmshøjskole, det er helt. Ja, vi er på Bornholms Højskole, og det er jo en gammel institution her på Bornholm. Den er fra 1893, og den er jo bygget til over flere omgange, vil jeg sige. Det er en velholdt skole, og højskolen har jo sin egen stemning, og det er et fantastisk liv, der er på stedet. Og der er glæde og grin og latter hver eneste dag. Så det er et herligt sted at være. Vi har jo mange kurser i løbet af sommeren, og det er med forskelligt indhold. Men lige præcis på det her kursus, der er det noget med humor. Grin dig glad og se Bornholm. Jeg blev alene, så i stedet for at sidde og vente på, at livet kom til mig, så prøvede jeg at leve livet. Og det gjorde jeg så ved at tage på højskole. Og så er det jo det, at det er jo meget stærkt vanedannende. Altså, du bliver smittet af det, og og jeg kan ikke lade være med at snakke om det. Altså, jeg har været lægesekretær i mange år, og jeg har fået så mange patienter til at tage på højskole. Så jeg synes, det er, jamen, det er den bedste ferie for mig, altså. Ja, men de bliver altså heroppe. Ja. Og alle kurserne har forskelligt indhold, men det, der er det centrale, det er jo altså, at det er Bornholm. Der er jo ingen grund til at tage til Bornholm, hvis man ikke skal se Bornholm, vel? Så vi kører jo hver dag i busser ud og ser øen på kryds og tværs. Det er et fantastisk sted, og jeg synes, det er så imponerende, at alle ansatte er så i kanon godt humør hele tiden. Altså, der er aldrig nogen, der kommer og ser sure ud. Man kan se også, når de snakker indbyrdes, de griner jo og smiler, og der er ikke noget at brokse over, altså. Og så synes jeg, at man får så meget at vide om Bornholm, og vi er ude på en masse ture og ser en masse. Lige nu så er vi på Olof Høst Museet i Gudhjem, her i Lykkegade, hvor Olof Høst jo boede. Og vi befinder os nu i det gamle stenbrud, og hele vejen op der er der jo terrasser, stenterrasser. Og herinde er der udstilling, og her tager vi ned hver eneste kursus på højskolen. Så selvfølgelig skal de kursister, vi får, de skal stifte bekendtskab med Olof Høst Museet. Det sidste stykke, vi har gået igennem her, den der dal, den hedder altså Grevensdal. Vi har kurser for vandrere, hvor man jo går ikke øen rundt nødvendigvis, men man har forskellige ruter, så man kommer forskellige steder på øen, og tilsvarende cykelkurser. Så på den måde benytter vi jo meget naturen på øen i vores kursusaktiviteter. Vi har jo Ekodalen lige nede i baghaven. Så man skal ikke gå mere end 400 meter, så er man simpelthen det sted, som svarer til den lille havfrue i København. Jeg må nok sige, at de allerfleste, ja alle, de har en fantastisk oplevelse af at være sammen med en hel masse mennesker, og se Bornholm selvfølgelig, men bare det at møde andre mennesker, sidde og snakke, sidde og spise sammen. Og man bliver jo simpelthen så stopfyldt med nye oplevelser og viden og nogle ting, som man måske ikke lige selv ville opsøge. Det er en gammel gravplads. Og lige præcis på det her hold, jamen, der har vi haft sådan nogle hårne rejser sig oplevelser. Fordi der er gamle venner, der har mødtes. De har ikke set hinanden på 40 år, vel? Pludselig så mødes de på Bornholm, og det var da fantastisk. Så kommer der pludselig en anekdote, eller Lilian fortæller om et eller andet fra hendes eget liv eller noget, ikke? Altså, hvor man sådan sidder og tænker, jamen, det er jo fantastisk. Og moralen er jo, man skal jo ikke blive hjemme, bare fordi det blæser lidt. Det er den smukkest placerede højskole overhovedet i dette land. Det er så unik en natur på Bornholm, som ikke findes andre steder. Vi har sandstrand, og vi har skov, og vi har klipper mod nord. Vi har simpelthen det hele. Og nu er det så smukt et vejr som her, der i dag, så er vi jo så heldige at have vores egen bus.
Og så spørger vi jo, om der er nogen, der vil med på solnedgangstur. Og så tager vi afsted op til Helligpeder, op på nordvestkysten, og ser solen gå ned. Og så har vi rødvinen med, og så kaffen, ikke? Og så går vi deroppe et par timer og ser det hele, stemningen, solen, alle de gode mennesker. Jeg vil sige, det går altså op i en højere enhed, det gør det. Det er jo nemt at komme til Bornholm. Specielt når man skal på højskole i hvert fald, fordi vi tilbyder jo, at man kan rejse med en bus fra Jylland. Vi starter i Randers og kører ned igennem Jylland, tværs over Fyn og tværs over Sjælland og over Sverige med færgen fra Ystad til Rønne. Og samme vej tilbage igen, så kufferten bliver bragt hjemmefra og lige til døren, og den bliver ovenikøbet båret ud på værelset, hvor sengen er rent.